Og her. Ja, sådan noget der. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Nej, du fortsætter bare, Simone. Du fortsætter bare. Mads Miel, vi får skrabet et enkelt point sammen til sidst mod Helsingør. Hvordan sådan, vurderer du den her kamp? Altså, jeg synes, lidt ligesom næste har vi svært ved at komme til at spille på bagsiden af deres midtbane, så vi kommer meget til at ligge og køre den rundt ned bagved. Så vi, får aldrig rigtig sådan, vi bliver aldrig rigtig farlige, når vi har bolden. Så, og synes jeg også, at vi mangler måske lidt energi i første halvleg og lidt sådan vildskab til ligesom at få det til at ske, som vi havde lidt mere i anden halvleg. Hvad var det for en kamp at komme ind i? Altså, det var jo svært at komme ind, når man er bagud, men jeg synes, at jeg prøver at komme ind med noget god energi, ligesom at få alle i gang og få alle med, og så derfra så synes jeg egentlig bare, at vi sådan lader os bære med af publikum og ligesom spiller på lidt mere vildt, kan man sige. Michael fortalte inden, at han lod dig starte ude, fordi han godt lige ville spare dig en lille smule. Er du skuffet over den beslutning? Nej, jeg havde egentlig snakket med Michael om det, og vi blev enige om, at det nok var det klogeste, fordi jeg har haft lidt med min hoftebøjer, og så ligesom tage det i opløbet, og så satte på, at jeg fulgte med de sidste kampe. Og Mads, vi får et point, trods alt. Hvor meget betyder det? Altså, nu så jeg jo lige næste tabt, så det betyder vel, at vi ligger nummer et. Altså, det er jo fedt nok. Men der er ikke noget, der er slut endnu, så vi betyder egentlig ikke så meget. Vi skal bare ud og vinde næste gang. De her par hjemmekampe, vi har haft, og nu møder vi i hvert fald Thisted næste gang hjemme. Hvor skal vi være bedre til at åbne de her hold op? Ja, helt sikkert. Altså, vi har lidt svært ved, når de bare stiller sig ned og lader os få initiativ. Jeg synes, vi mangler nogle lidt flere løb, og vi mangler lidt mere kvalitet. Og at ture spille lidt mere op på de sidste meter, end vi har gjort indtil videre.